Når du møder på hospitalet, begynder vi med en ultralydsscanning for at se, hvor langt du er i graviditeten. Derefter tager vi en blodprøve, hvor vi blandt andet måler graviditetshormonet HCG. Herefter taler vi sammen om, hvordan forløbet kommer til at foregå, og du får mulighed for at stille alle de spørgsmål, du har. Mens du er på hospitalet, får du den første medicin, en pille, Mifegyne. Du skal tage pillen med et glas vand. Når du har taget pillen, er aborten sat i gang, og du kan tage hjem. Det er vigtigt, at du gennemfører resten af behandlingen, da medicinen kan skade fosteret. Er din blodtype rhesus negativ, giver vi dig en indsprøjtning med anti-D. Den forebygger, at du ved en senere graviditet danner antistoffer mod fosteret. Resten af dagen og den næste kommende dag bruger du hjemme. Enkelte kvinder får en mindre blødning, kvalme og menstruationslignende smerter efter at have taget Mifegyne. Du møder igen på hospitalet efter 2 dage hjemme. Vi anbefaler, at du starter med medicin om morgenen. En Ipren og 2 Panodiler. Når du ankommer på hospitalet, får du en stue. Her skal du lægge 2 tabletter Cytotex så højt op i skeden, du kan nå med en finger. Hold dig derefter i ro i mindst 30-60 minutter, så tabletterne ikke falder ud, inden medicinen er optaget i slimhinden. Senere kan du bevæge dig rundt, som du har lyst. Du vil få smerter, når livmoderen begynder at trække sig sammen. Hvis du har brug for mere smertestillende medicin efter de første 4-6 timer, kan du bede om det. Husk, vi er her for dig, og er du i tvivl om noget undervejs, så spørg os. For at sikre, at din livmoder har tømt sig helt, skal du have taget en blodprøve, den aftaler vi med dig inden udskrivelse. Det er normalt at bløde svarende til en menstruation i 2 til 4 uger, gradvist aftagende. Enkelte bløder helt frem til næste menstruation. Kontakt os, hvis blødningen ikke aftager. Du får udflad, der lugter dårligt. Du får tiltagende smerter. Du får en temperatur over 38,5 grader, uden at der er anden grund til det. Så længe du bløder, skal du undgå kapbad, svømmehal og bad i havet, undlade at bruge tamponer og menstruationskop, undgå samleje eller bruge kondom. Vi ved, at det her kan være en svær tid. Du står ikke alene. Det er okay at have mange følelser, og det er okay at række ud efter hjælp. Tal med os, med dine nærmeste eller med professionel støtte. Vi er her for dig, hele vejen.